Hej, jeg hedder Jack Mortensen, og jeg er mandeheks, skråstreg, en form for naturens MacGyver. Jeg har jo haft nogle forskellige disciple herude in the woods, in the old woods, som vi kalder det. Og der har Simon Juhl blandt andet været en af dem, og det var anderledes, ikke? Altså, derudover så har jeg hjulpet mennesker som Lars Bom. Ja, det her det er et gammelt træ. En falden kæmpe. Den har stedt sig til hvile her, og det skete faktisk, da jeg udråbte mig selv til at være Millennium Man-Witch, som på engelsk betyder Millennium Mandeheks. Og det her træ, ja, det var min gamle ven, som hed Peter. Nu kalder jeg det Vælte-Peter, ikke? Jeg drømmer om, at en gang, når Vælte-Peter har lagt sig af modnet, så hamrer jeg en kano ud og roer til Fiji. Jack and Pete to the Fijis. Men nu synes jeg, vi skal ud og se på mit hjem. Og der tænker nogen, jamen så skal jeg se et hus eller en smart lejlighed eller sådan noget. Men nej, det kan jeg se alle mulige andre steder. Nu skal jeg se, hvordan man bor, når man er søn af moder natur. At man er Millennium Man-Witch. Vi ses, Peter. Gammel træ. Vi roer sgu til Fiji. Når man bevæger sig i naturen, så er det vigtigt at snakke med den. Og det jeg gengav her, det var et gammelt kald, som jeg opfandt i henhold til en forsvunden storkeunge. Og der gik jeg virkelig aktivt ind i at finde det lille storkebarn, som jo altså var forsvundet. Og der kan jeg demonstrere, hvor man så ud mod skoven råber og det kan jeg også bruge derhjemme, hvis for eksempel jeres hund er løbet væk, eller hvis I mangler nogle rene gafler. Jeg vil gerne vise jer nu, hvordan Jack laver åbningsritualet, når der kommer nye folk, der gerne vil møde naturen som mandehekse. Og der starter man med at tage sådan en gren her. Godt være en ordentlig kæp. Og der er lidt snegle der. Nu skal man lige sætte ud i naturen igen. Og det man så gør, det er, at man går ned mod hønsefoden og skal have dens respekt. Og så kommer man ned mod den, og så siger man, og så gælder det om at køre ind i hønsefoden. Ja. Og der får hilsenen. Ja. Puha. Så må man have en lille tår. Og det er også meget naturligt. Ja. Nå, jeg synes, vi skal gå ud og se på Jack og naturen vil gerne vise, hvor der skete flere ting med Simon Juhl henne. Så der synes jeg, vi skal gå derud af nu.
er noget afrikansk. Hey. Hvis den stejler, i orden. Vær hurtig, ind under bugen på den. Stød hårdt. Ush! Op. Manix! Manix! Witch! Witch! Man! Witch! Og der er det altså også vigtigt at være fokuseret. Jack. Så Jack Mortensen, Man with Millennium. Riding through Las Vegas. In the spirits of the shadows. The cowboys of denial. 10 gange hen i universet flyder de store mængder af ond ål, der kommer dansende, mens Sankt Peter sidder på sin enhjulede scooter og klapper et takt til Metallicas dunkle rytmer. Ja, der skete ting der. Her på Drømmestuben. Drømmestuben? Ja. Nå, skal vi lige have lidt... En lille en til sjælen. Mm. Ja, nu er vi så kommet til her, hvor jeg vil sige, at mit kendskab med Simon Juhl er altså stoppet, fordi at der blev det for meget. En af de sidste ting, man skal gøre i mandehekseprøven, det er at vise sin vrede, og tør vise, at man også er mandeheks med kraft og saft. Idiot! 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 Pisse røvsyg! Idiot! Det fandme også noget pisse at være mandeheks. Hvad fanden er det for noget lort? Røvhuller!